et rum, hvor hun gav Peter Pedal noget at drikke. Det var hvidt og smagte sødt. Det hedder barium, Peter. Det hjælper lægen til at se, hvad det er, der er i vejen med dig. I rummet ved siden af var der et stort bord og en læge med et tungt forklæde på. Manden fik også et forklæde. Peter var nysgerrig. Mon han også skulle have et? Nej, det skulle han ikke. Nu skal du, Peter, op på bordet. Jeg skal lige tage et røntgenbillede af det, der er inde i dig. Hold vejret, Peter. Så, nu må du komme op. Og så skal vi nok få billedet fremkaldt med det samme. Lad os nu se en gang. Der er noget der, som ikke skal være der. Jamen, det ligner jo. Jeg tror sørger om, at det er den brik, der manglede i pustespillet i går. Ja så, ja så. I hvert fald så ved vi nu, hvad der galt med vores patient. Så bliver du nødt til at blive her et par dage. Vi putter en slange ned i din hals for at få brikken ud. Det er hurtigt overstået. Jeg får fat på en sygeplejerske, der kan føre jer til venterummet. Der var mange mennesker i venterummet. Peter måtte også vente. Se der, Bitten. Det er Peter Pedal. Bitten havde aldrig været på hospitalet før. Hun var bange. Endelig blev det Peters tur. En sygeplejerske skrev en hel masse ned om Peter. Hans navn og hvor han boede og hvad han fejlede. En anden sygeplejerske satte et bånd om hans håndled. Der står dit navn på, så alle kan se, hvem du er. Og jeg hedder Karen. Jeg vil tage dig op på dit værelse. Det her er børneafdelingen. Her er en masse børn, du kan lege med. Det var sandt nok. Der var mange børn i værelset. Nogle gik rundt, andre lå i sengen, mens en læge eller sygeplejerske tog sig af. Det er Peter Pedal. David skulle have blodtransfusion. Sten havde benet i gips og sad i en kørestol. Og Bitten sad i sengen og så trist ud. Peter var glad for at komme i seng, for han havde ondt i maven igen. Jeg bliver nødt til at gå nu. Men jeg kommer tilbage i morgen tidlig, inden de tager dig til operationsrummet. Sygeplejersken vil putte dig, når du skal sove. Og som han havde lovet, kom manden tilbage tidligt næste morgen. Sygeplejerskerne havde travlt med Peter. Den ene tog hans temperatur.